Prøv lige at se den her kombination af sokker og sutsko. Har I nogensinde set et smukkere syn? Det tror jeg næppe. Det er blevet tid igen til en sandhed op på bordet. Og hvis der skulle sidde nogen derude, der ikke ved, hvad det går ud på, så går det ud på, at jer derude, I har stillet mig en masse spørgsmål. Og dem skal jeg svare 100% ærligt på. Vi skal lige hurtigt have introen, det er vigtigt. Velkommen til Sandheder på bordet. Dramatisk intro, det tror jeg vist nok lige. Men lad os komme ind på YouTube og se, hvad I har stillet af spørgsmål til mig. Jeg er både lidt nervøs og lidt nysgerrig. For det meste så plejer 80% af spørgsmålene at være enten om sex eller alkohol. Starter godt ud her med en, der spørger... Jeg sagde det. Sex eller alkohol. Men vi starter ud med en her, der skriver, har du nogensinde vil bolle med nogen fra din klasse? Og nu har jeg er gået i folkeskole, og der gik jeg i to klasser faktisk. Så er jeg gået på gymnasiet, handelsskolen, og der gik jeg også i to klasser. Og i alle de klasser, der har jeg gået nogle piger, der har set sådan ret godt ud. Så svaret på det må være, ja, det har jeg. Det er lidt akavet, fordi jeg ved, at der er ret mange, der følger med på min kanal, af dem jeg også har gået i klasse med og sådan noget. Så. Nummer to spørgsmål, det er, har du haft en kæreste? Og den er sådan lidt tricky. Jeg var sammen med en pige i omkring et år, men vi var ikke sådan officielt kærester. Men det var vi så alligevel. Så det var sådan, jo, det var en kæreste. Vi var bare ikke sådan officielt kærester. Men vi var sammen i et år, så. På grund af heavy metal spørgsmålet vil jeg spørge, hvad er din musiksmag? Og hvad er din yndlingssang lige i øjeblikket? Jeg har nok den mest blandede musiksmag af alle mennesker, tror jeg. Altså inde på Spotify, der har jeg en playlist, der hedder Jønssons Liderlige Musikeventyr. Og hvis jeg sætter den på, når jeg er sammen med mine venner, så tænker de, what the fuck is going on? Fordi der er det mest random musik inde på den playlist. Der er jazz, der er sådan noget god gammeldags cowboy-musik. Det er mega fedt, så kan jeg godt lide. Så kan jeg godt lide sådan nogle gamle sange. Så er der blues, der er reggae, der er... Jamen der er alt. Der er simpelthen alt. Men min favorit sanger eller rapper, det er Eminem. Har du nogensinde overvejet at få en ny karriere end YouTube? For eksempel Postman. Altså Postman, det er ikke lige noget, jeg har overvejet. Jeg kunne ikke lige forestille mig at komme rundt cyklende med sådan en rød regnflak og skulle ud og aflevere pakker til folk. Jeg tror, jeg ville fuck det job fuldstændig op. Bare give alle mulige forkerte pakker ud til de forskellige, og jamen, det vil gå helt galt. Men for lige at svare på det spørgsmål, jeg har overvejet andet end YouTube, fordi jeg gider ikke lave YouTube hele tiden. Jeg vil gerne have YouTube som sådan en ting, som jeg laver, og så samtidig med det, så vil jeg godt lave noget mere tv, og stand-up regner jeg også med, og sådan nogle ting. Generelt bare sådan showbiz og underholdning. Onanerer du? Nej, jeg sidder og optager video. Det ville være en smule upassende, hvis jeg gjorde det nu. Så ville det være en lidt anden video. Ej, okay. Har du børn? Nej, det har jeg godt nok ikke. Og det skal jeg heller ikke lige have lige foreløbig. Har du stadig din BMW? Det har jeg ikke, nej. Lige nu der kører jeg i Audi S6, som er et kæmpe monster. Det er en bil, der vil frem. Hvad hedder din mor? Hun hedder Henriette. Er du kun 17 år? Nej, det er jeg ikke. Jeg er 20, tror jeg. Jeg er 20. Har du fået tæsk i skolen? Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har fået tæsk i skolen. Nej, det har jeg ikke. Men hver december, når der kommer sne, så på vores skole, der havde vi en tradition, hvor at der var et sted på sådan en kæmpe stor fodboldbane, hvor man måtte kaste med sne og give vasker og alle de der ting. Og det var det eneste sted, du måtte gøre det. Resten af skolen var sådan off. Det måtte man ikke. Men ude på det her sted, der var det altid, det var altid 9. klasserne, der havde det her sted. Altså, de stod derude, alle 9. klasserne, og de tog jo ikke hinanden. Men så der var ikke rigtig nogen. Hvis 9. klasserne var ude på den her fodboldbane, så var der ikke nogen, der turde gå derud. Og kun når 9. klasserne ikke var der, så kunne man sådan komme ud. Men så kommer jeg ud, og så står alle folk fra skolen, de står sådan uden for fodboldbanen og står og kigger ud på fodboldbanen. Fordi at alle 9. klasserne, de står derude. Og der er ikke rigtig nogen, der tør løbe derud, fordi at så ved man, at så får man sne. Men så kommer jeg, og selvfølgelig får jeg da lidt idé, at det kunne være sjovt lige at løbe ud. Giv en af 9. klasserne en vasker. Og så se, om jeg kunne nå at løbe tilbage igen. Så det prøver jeg. Jeg sætter i løb, og jeg når rent faktisk ud til den der 9. klasse. Når at få givet ham en vasker, jeg havde noget sne klar i hånden. Og så begynder jeg så bare at spurte alt, hvad jeg kan tilbage. På tilbagevejen, så er der så lige en, der når, da jeg kommer løvende alt, hvad jeg kan. Så er der lige en, der får sat benet ud foran mig, så jeg bare glider hen af sneen. Og så kommer alle 9. klasserne, de kommer bare løbende. Og så skal jeg løbe derfor.
at jeg fik så meget sne, som jeg aldrig har fået før. Jeg fik så meget sne, at der kom en hel masse lærere løbende og sagde, at de skulle stoppe, fordi det så rimelig voldsomt ud. Men jeg havde nok selv bedt en lille smule om det. Har du nogensinde haft flere kærester på samme tid? Nej, det har jeg ikke. Det tror jeg også er lidt svært at have. Det ved jeg ikke lige, hvordan. Der er selvfølgelig sikkert nogen, der... Altså, jeg har set nogle film og sådan noget, hvor de så har haft to kærester. Jeg har engang set en pornofilm, hvor det var sådan, at der var to kærester. Har du overvejet at skifte køn? Jeg er rimelig tilfreds med at være en dreng. Hvornår mistede du din mødom? Det er det, jeg siger. Altså, 50% af de her spørgsmål, det er sexspørgsmål. Men jeg kan simpelthen ikke huske det, faktisk. Jeg var relativt fuld, da jeg mistede min mødom, for det første. Men for det andet, så tror jeg, jeg kan simpelthen ikke huske det. Det er ikke noget, jeg lige har skrevet ned. Jeg tror, jeg har været sådan 15. Da du var barn, prøvede du så, at din lærer bare snakkede løs, og så lige pludselig spørger hun dig om et spørgsmål, og så kan du ikke svare på, og alle begynder at grine. Ja, det har jeg prøvet mange gange. Altså det der med, at man bare sidder, og man lytter egentlig ikke rigtig med. Man sidder bare sådan lidt småtræt. Og så lige pludselig, så læreren... Jeg tror, det er fordi læreren kan se, at man ikke følger med. Så sådan der, læreren... Ja, Benjamin, hvad tænker du omkring det? Det er vel meget godt, synes jeg. Altså, det har jeg prøvet utallige gange. Hey Benja, når du rammer 200k, hopper du så ud af et fly med faldskærm? Det ved jeg ikke. Det kan godt være. Der skal i hvert fald ske et eller andet mega fedt, når jeg rammer 200.000. Altså, det skal være ekstremt. Da jeg ramte 100.000, der sprøjtede jeg peberspray i øjnene på mig selv. Og det skal i hvert fald være vildere end det. Det er helt sikkert. Så abonner på kanalen. Skynd dig at abonnere, og husk at slå klokken til. Hvad er det klammeste, du har spist? For lang tid siden. Jeg ved ikke, om nogen af jer kan huske det. Måske, hvis I har været på kanalen i lang tid. Men der fik jeg den idé, at jeg skulle prøve at spise tyretestikler. Jamen altså, jeg ved ikke. Nogle gange, så får jeg de mærkeligste idéer. Men den idé, den fik jeg. jeg bestilte de her tyretestikler over nettet. Jeg kan ikke huske, om det var... Jeg tror faktisk, det var i Tyskland, jeg blev nødt til at bestille dem. Og de skulle sådan relativt langt med posten. Det var på den her tyske side, der stod, det var beregnet til hunde. Altså, det var sådan noget, man kunne fodre hunde med. Og jeg får den her pakke, og jeg åbner den op. Og lige det, jeg åbner den op, så stinker det værre end noget andet. Jeg tror også, de var rådne, de her nosser her. Det stinker så slemt. Og der ligger blod. Det sådan sejler rundt i blod, den her kasse. Jeg er stort set ved at brække mig, da jeg åbner den her kasse. Og der gav jeg simpelthen op. Jeg spiste dem simpelthen ikke. Det tror jeg er den første channel, jeg har sagt, det kan jeg simpelthen ikke. Det var simpelthen det klammeste nogensinde. Så man kan jo ikke sige, at jeg har spist det, men det er det klammeste, jeg sådan har været tæt på at spise. Det klammeste, jeg har spist, det var surstrømning. Hvordan går det for dit kærlighedsliv? Jamen, det går ikke rigtig så godt, Michelle. Det gør det ikke. Der er nogen, der er held i kærlighed, og så er der nogen, der er held i spil. Og jeg har så ikke nogen af delene. Hvad laver du, når du er alene hjemme? Altså, jeg sidder og optager videoen lige nu, og jeg er alene hjemme lige nu. Så. Hvor bor du? I mit hus. Har du haft en hæmoride? Nej, det har jeg ikke. Jeg er faktisk ikke engang sikker. Altså, jeg har set på filmen, hvor at når de får sådan en hæmoride, så skal de sidde i sådan en badering. Fordi det gør for ondt at sidde ned. Jeg ved ikke engang, hvordan får man en hæmoride? Jeg ved det faktisk ikke. Men nej, jeg har ikke haft det endnu i hvert fald. Hvorfor farvede du dit hår sort? Jamen, det var fordi, at jeg skulle lave min musikvideo, Ølkongen. Og der skulle Frank, han skulle have sort hår. Og så var jeg nede i Matas. Så finder jeg sådan en sød Matas-medarbejder, siger, hey, jeg har fundet den her hårfarve, der er sort. Hvor lang tid går der cirka, før at den sådan er ude? Og så siger hun sådan, nah, men, der går cirka sådan 2 uger. Og jeg tænker, nå, men det er perfekt. Og nu er der gået 2 måneder, og mit hår, det er lortebrunt. Har du nogensinde tabt en tung gryde over din fod? Nej, det tror jeg ikke, jeg har. Det lyder heller ikke særlig rart, vil jeg sige. Altså, jeg har flere gange slået min fod ind i et eller andet. Det er noget af det værste i hele verden. Sådan der, man går, og man tænker ikke lige, man er i godt humør, man går sådan lidt hurtigt. Og så bare lige BOOM! Så slår man sin lille tog ind i et eller andet. Og det gør jo endda helvede til. Det har jeg prøvet mange gange til gengæld. Er du fra Island? Nej, det er jeg ikke. Synes du, jeg ligner en fra Island? Har du løjet om din alder? Og ja, det har jeg faktisk. Og det er det er sgu en lidt pinlig historie. Altså, jeg kommer med den. Det var en gang, jeg gik til knallertundervisningen. Jeg skulle have kørekort til knallert. Og på det her hold, der gik også nogle piger, som jeg tror, de så okay ud. Og så på et tidspunkt, så er vi sådan, at ved at have overstået den der knallertundervisning, og vi skal på skift op til den der eksamen, tror jeg det var, man skulle sådan ind og svare på de der spørgsmål og se, om man havde bestået og sådan noget. Men inden man skulle det, så sad man jo sammen med de andre, og der sad jeg så sammen med de her 3 piger, og så sidder jeg og snakker med dem. Og på det tidspunkt, der mener jeg, at jeg gik i
Gik jeg i 8. klasse eller 9. klasse? Det kan jeg ikke lige huske. Det tror jeg var sådan, det kan godt være enten 8. eller 9. klasse. Og de her piger, de var noget ældre end mig, men jeg så jo sådan lidt ældre ud på det tidspunkt. Så de får så spurgt mig, en af dem, hvor gammel jeg så var, hvor jeg så lyver og siger, at jeg er 17 eller sådan noget i den stil. Og jeg var vist 15, tror jeg. Jeg kan ikke lige huske det. Og så spørger de mig sådan der, nå fedt og sådan noget, så må du da lige være startet på gymnasiet og sådan noget. Og så er jeg sådan, ja, men det er jeg også. Jeg er startet på Himmeløv Gymnasie. Så kommer det værste. Så siger en af pigerne så, at der går hun. Hun går på Himmeløv Gymnasie. Så hun spørger mig så, hvilken klasse at jeg går i. Og der svarer jeg så, at jeg er ikke startet på gymnasiet nu. Jeg skal lige til at starte. Jeg prøver sådan at redde dem med det, ikke? Men jeg kan godt mærke, at jeg er virkelig ude af skide her. Så spurgte de om sådan noget med, hvad jeg så lige, jeg havde lige været op i eksamen, og hvad jeg fik og sådan noget. Og så begyndte jeg at sige, at jeg fik 4 i fysik, kemi, og så spurgte de, om det var svært. Og jeg kom bare helt ud af skide i den der løgn. Og jeg vidste ikke, jeg vidste virkelig ikke, hvad jeg havde gang i. Så det ender med, at jeg går på toilet. Og så sidder jeg derude ret lang tid, indtil jeg sådan skal ind til eksamen. Og så efter eksamen, og sådan, så prøver jeg sådan lidt at undgå de der piger, fordi jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle redde den der. Så lad være med at lyve om jeres alder. Det kan kun ende galt. Det var forfærdeligt, den situation. For helvede, mand. Det er så typisk mig at ende op i sådan noget der. Men det var alt, hvad vi nåede i dag. Tak for jeres spørgsmål. Hvis du sidder brændt inden med et eller andet spørgsmål, som du gerne vil have, at jeg skal svare på, jamen så stil det nede i kommentarfeltet, og så kommer det med, måske med, i næste Sandheder på Bordet. Og så husk endelig, abonner til kanalen, slå klokken til, og så gå også lige ind og følg mig på Instagram. Mit navn det er Benjamin, og det står også nede i beskrivelsen. Vi ses i næste video. Ha' det godt.